Svendborg Rabbits tabte også den anden kamp i semifinale-serien mod Bakken Bears i Basketligaens slutspil. På hjemmebane i kaninhulen tabte kaninerne denne gang 70-85. Rabbits var ellers godt med i i første halvleg, som de vandt med et enkelt point. Men til sidst blev overmagten for stor, lød det fra Rabbits direktør Troels Mortensen efter kampen. Deres hold er langt bredere end vores. Det er måske det bedste hold, vi nogensinde har samlet her i Danmark. Så de har rigtig mange dygtige bænkspillere, og det er også lidt det, der gør forskellen i dag, synes jeg. Med to nederlag har kaninerne dermed ryggen mod muren, og skal nu vinde tre kampe i træk over bjørnene for at få en plads i finalen. Næste kamp spilles sker torsdag i Aarhus. Velkommen til Sydfyns Puls. Diablo Play DK.